Du har lavet ligesom nære, når de er oppe i et palmetræet efter kokosnødder, mand. Ja, det er det. Men det lød mere som, da jeg kørte ind i dig på cykel. Ej, Magnus. Suicide spawn penalty. Nu er de alle sammen på den, ligesom. Nej, der er ikke en eneste derinde, mand. Der er 2. Der er en derinde. Kom nu, Ask, mand. Jeg har 3 kæmpe, du har 0. Ja, det er sgu da klart, mand. Jeg fucking skyder dem væk derfra. Jeg var derinde før i den anden, men der kom ingen af ind, selvom jeg sad derinde i en halv time. Jeg stod Du var bare sådan... Ej, nu holder jeg kæft. Ja, det kan godt komme stå oven. Okay, jeg kan faktisk ikke holde jeres kæft. Det gider jeg simpelthen ikke høre det der. Ben, holder du har... Ben, det er dig, der har fucking venner, ikke altså? Jeg synes, vores racism-niveau er stadig i dag. Lille smule højere standarden. Det er fordi, at vi skruer ned på homofobien, så vi bare gået fuldt ud på resten. Hvem er en Hvad? Jeg kan ikke høre noget dig på mange RPG-skud, og det er ikke mig. Hvad var ham homofobu? Hallo, mor. Hallo, mor. Hvorfor er den stol, man ikke kan gå forbi? Ja, skyd ham nu! Du er så langsom, mand! Sidder du og klør dig i pikhånden, eller hvad? Du sagde, der er en stol her, så kigger jeg sgu da ned på stolen, dit fuck. Hvorfor kigger du på stolen? Fordi du sagde, prøv lige at se, der er en stol her. Hvis vi løber rundt i krig i virkeligheden, og jeg siger, fuck, mand, der er en sten, så kigger du så ned på stenen. Det gør mig, det var en reaktion. Du var for helvede, mand. Oh my fucking god. Ask til højre. Stod du reloaded? Jeg skiftede sgu da stol. Hvad tager du med stol frem? Fordi jeg ikke havde mission. Ej, jeg skal lige til at fejle mig igen. Vi kisser snart bukser. Oh my god. Du mener, vi kan bærke, han har sgu da ikke råd til bukser. Jeg griner alt for meget til at se Jeg synes, vi skal lave racisme om, men så vi tager bare perker, som laver alle sammen. Så kan de endelig lave noget arbejde. De laver sgu da også arbejde nu, det er bare sort. Ja, men jeg dør indtil til ham, der løber rundt med den der perkerpistol der. Altså bazookaen. Vil I høre et flot digt, jeg har lavet? Ja. Rosa og røde, man tager i kigge for at bede. Den der perker stjal min BMW. Det er jo, hvem er det, der kommer og tager kildene med deres spil? Det er sikkert perkerne igen. Perkerne fik V12 Jets i 2001. Du lugter pæk. Du skulle se at sige, at han lugter perker, ikke? Nej. Nå, de lugter som regel. Altså, det har jeg ikke så meget. Jeg sad bag ind i bussen, men hold kæft, jeg troede, jeg skulle til at dø nu. Jamen, det var også en hittemose. Så er det 2-3 stykker derude, mand. Det var mig en lille smule. Fuck, når man kører i 5C, ikke? Man føler virkelig bare, at man kommer til de der indre, de lugter bare krydderi. Og hvad lærte vi så af det, børn? At perkerne åbenbart lugter. Inderne, ja, de lugter. Ja. Mest i 5C. Ja, jamen det gør de virkelig. Jeg swipede op på billedet, men jeg gav ham superlag. Hold nu kæft. Perker. Prøv at høre, jeg tror ikke, du forstår, hvor sundt jeg spiser lige nu. Jeg har ikke drukket alkohol i flere uger, men jeg føler mig... Aske 8. tænkte sgu ikke på andet end fucking. Han skulle ned og købe noget fra Lidl-bæren i frikvarteret. Så stod og spille Hearthstone i timen. Okay. Bag dig! Jeg skulle skulle lige til. Ja, det er nære med kniv. Sig det, Vik. Nej. Vi starter på N og slutter på E'er. Altså, Lykinea. Nu kan jeg være on the bosses og få fucking sindssygt Og multikade. ned til venstre. ja, og... De er nede ved bussen. Ja, og... Mega Clan RPG. Ben, stop nu med at bruge RPG. Prøv ikke at Du er virkelig klar. Ej.
Magnus op, vi der var med medbag. Nå, shit. Holy shit. Det er fandme tæt på, hvor jeg er. Ja, det er virkelig, jeg så vi ikke gå deroppe af en Jeg er i reactor nemlig. Ja, jeg så lige, vi går lige i... Jamen, jeg er også rimelig sikker på, at det ikke er proxy. Jeg har gået rundt med ham rimelig meget i højre side. Og fra admin. Ja. Er du sikker? Men så Lige til der, hvor vi gik fra admin. Lige den gang, hvor du slipper væk, så han... Så kan han sidde sådan lidt... Du er fandme aggressiv, det er du. Okay, det er så også lidt så spændende, det er oppe ved... Men, okay, prøv at høre. Du bliver fucking sos, men jeg ved ikke, om det er ham. Så vi kan godt skip, og så... Eller... Jeg kan ikke skip, jeg har ikke lyst til at skip, jeg tror det Det er klart, det er lidt dig. Ja, det er også virkelig det. Men det kunne godt være tidspunkt på. Det tror jeg i hvert fald. Hvad er det? Nå, shit, det kunne også være Jens. Jeg er så ikke tænkt på, at det var Jens. What? Det er enten en self-report, eller så er det ikke, tror jeg. It's a report. Jeg er 100 på det. Jeg ved ikke, hvad vi gør. Ja, skip, okay. Fuck det, jeg skipper, og så tager vi... Nej, jeg er sådan, fuck. Shit, man. Hvis jeg ser den her, vi kan vinde af, så bliver jeg... Prøv, jeg er helt 100 på det, Jens. Altså, jeg er helt 100 på det, Jens. Jeg er lidt uenig, du er en self-report før. Det er ikke mig, desværre. I have no fucking clue, at vi... Jeg føler bare, at vi kan kunne gøre det der med den her runde. Nej, jeg kunne tage fuck, jeg ved ikke, jeg forstår allerede, jeg kunne tage jeg tror, jeg vågner Jens. Men jeg ved det ikke, jeg vil næsten hellere bare skifte, fordi jeg har ingen idé. Jeg har ikke været væk, jeg har været sammen. Jeg har sådan virkelig uge. Altså, Jeg tror, det er det. Jeg jeg håber på, det er det der. Og hvis ikke Jens, så er det Vik. Og nej, men jeg kan bare heller ikke se den der Vik vinder igen. Hvis vi vinder, så stikker man sådan i hjertet. What? Okay, Elle, Belle, mig fortælle, alle pejle Shit, please, svar på det overstået. Jeg magter ikke lade mindtrip mere. Nej! GG, boys! GG! Og han gør det igen! Ben er muted, Ben græder lige nu. Hvor er det godt! Prøv, jeg går i stand. Fuck, Lasse, hvorfor gik du ikke ned og lavede comms? Fordi du stod og fucking jeg løb med ditten, og jeg kunne ikke gøre dig med at blive voldtaget. Dreng. Hvad så? Dreng, jeg skifter lige under drengen. Fuck, hvor klam. Plughole, det lyder ikke så godt. Det lyder fucking gay. Ved du hvad, jeg skal... Hvor kom her? Det er noget, han skader sig selv, ligesom jeg skal. Det er brormand. Nej, der er ikke noget bad, Jeg skal ikke have det. Nej, vent, inden du gør det. Vent. Det er det helt værd. Bare vent. Ja. Jeg skal lige have sound effects, okay? Hold kæft, man. What the fuck? Sådan. Det er ikke kun i ørene, det der. Sådan, bank. Du tænker på, det bliver hans tur før dig, så. Ja. Fuck, han er smart, ham der, mand. Sindssygt James Bond. Sådan, nu kommer battet. Tænd ud for Wii-musikken. Vent. 5 ting, der blinker rundt om nu. What the fuck skal... Nej. Jeg håbede lidt kunne lande det oppe, men shit. Skal vi op på, ja. Altså, hvad vil du dernede fra? Hvad tror du kan? Hallo. Ej. Nej. Ja, ned i vandet. Han overlever, bare roligt.
Fuck, man, det blev helt fucked. Og det er et fucking gangster. Nej, 120! 120. Der er sådan en pirat stik op. Asger skal op og tjekke mit rektum. Nej, tag våbnet til venstre og se, hvad det er. Og Det er Weapon of Mass Destruction. Donkey! Concrete Donkey. Men det lyder ordentligt fucking. Der kom Kør ud med det. Det er fandme en måde at vinde på, det der. Fuck, den er voldsom, mand. En banelyd. Lad mig overleve. Det er sådan det her spils version af en atombombe. 151 liv røg. Hold da kæft.